Freja. For at åbne nye markeder for dansk stil. Man har grund til at undre sig, når Frejas lastvogne ankommer til Danstil i Frederiksværk med almindelige præsendingstrailere. For 80% af den last, de skal transportere, er stålplader, der er så brede, at de skal køres på åbne trailere. Forklaringen er, at Freja har investeret i 40 såkaldte duo-trailere, hvor chaufføren kan skubbe præsendingen sammen som en harmonika. På den måde forvandler han en præsendingstrailer til en åben trailer, der er klar til at blive lastet med de brede stålplader. Når chaufføren har afleveret stålpladerne hos en af Danstils kunder ude i Europa, kan han trække præsendingen frem og tage bedre betalt konventionelt gods retur. Før Freja valgte denne fleksible løsning, kørte de mange tomme kilometer, fordi der ganske enkelt ikke er særlig mange returlaster til åbne trailere. Med de nye duo-trailere kan Freja udføre de brede eksportlaster til en pris, som gør Danstil ekstra konkurrencedygtig på eksportmarkedet. Løsningen har givet Danstil en årlig besparelse på 1,5 millioner.